Velkommen til AT1. Vi har undersøgt om HDI og BNP i de to forskellige landområder. Videoen er lavet af Natalie, Fiona og Helena. Først så vil vi gerne kigge på HDI. HDI det står for Human Development Index, også på dansk den menneskelige udvikling. Man bruger dette til at måle udvikling og velstand i de enkelte lande. Og HDI det måles på en skala fra 0 til 1, hvor 1 er det bedste. Og en masse faktorer bestemmer, hvor højt hvert lands HDI er, og disse faktorer er blandt andet læse- og skrivefærdigheder, fattigdom, uddannelse, forventet levealder, fødselstal, sundhedsforhold og meget mere. Man kan også måle lande ud fra andre metoder, nemlig BNP, og BNP det står for bruttonationalprodukt. Dette er et mål af værdien af et lands årlige samlede produktion, altså et tal for hvor meget værdi produktionen giver et land per år. Man anvender BNP til at kigge på et lands økonomi og velstand. Den bedste måde at beregne og sammenligne det på er at kigge på BNP'en per indbygger. Produktionen kan være alt fra hvad vi producerer af varer og vores offentlige ydelser, som for eksempel er sygehus. Og begge metoder er til for at måle et lands økonomi og velstand. Men hvilken metode er bedst til at måle, og hvad er de forskellige fordele og ulemper ved begge? Fordelene ved BNP er, at vi kan sammenligne vores eget lands økonomi med et andet meget nemt, og vi kan samtidig også se, hvor meget vækst der er i et samfund i sit eget land. Og så er BNP også ret nemt at måle og kræver ikke så mange forskellige faktorer. Ulemper ved BNP er også, at hvis mange danskere pludselig brækker benet og skal på sygehuset, vil BNP'en også stige, så det kan være et problem, at de offentlige ydelser også tæller med i BNP'en. En anden ulempe kan være, at i nogle lande vil der være skjult produktion. Når man måler BNP, måler man kun det, man får løn for. I nogle lande producerer man meget uden at få løn, og det kan fx være, hvis ens mor passer sit barn derhjemme, som man gør i ulande, vil det ikke tælle med i BNP'en, frem for i i-landene, hvor børnene bliver sat i daginstitutioner, hvor arbejderne får løn, som bliver regnet med i BNP. En sidste ulempe kan være, at et land er ved at blive genopbygget efter krig, hvor BNP'en så vil blive væsentligt dårligere. Vi har også kigget lidt på HDI-metoden, og fordelene ved den er, at vi kan måle et lands økonomi og velstand mere præcist. Man kan sige, at HDI er på en måde en opgraderet udgave af BNP. Og grunden til det er, at der er mange flere faktorer, der spiller ind på, hvad der bestemmer et HDI. Som vi nævnte før, er der også inddraget fattigdom, sundhedsforhold osv., hvilket giver et mere præcist billede på, hvordan et lands velstand er, frem for BNP, der kun kan se værdien af et lands samlede produktion. Vi kunne ikke rigtig finde nogen ulemper ved HDI, andet end at tryghed og sikkerhed ikke er inddraget. Vi tror, at grunden til, at folk benytter BNP, er, at det er en meget nemmere måde, frem for HDI, hvor der er flere faktorer, der skal spille ind over. Vi har så valgt at kigge på to landgrupper fra Skandinavien og Mellemøsten. Gruppe 1, som er fra Mellemøsten, har valgt landene Iran, Irak, Syrien, Saudi-Arabien og Jordan. Gruppe 2, som er fra Skandinavien, har vi valgt landene Danmark, Norge, Sverige, Finland og Island. Vi har valgt disse lande i Mellemøsten for at have lande som Syrien, som er svagt økonomisk, men også lande som Saudi-Arabien, som er stærkere økonomisk. Så har vi også valgt lande som Jordan, som er små kontra Saudi-Arabien, som er stort. Vi står i dag over for det problem, at der er krig i f.eks. Syrien, som startede den 15. marts 2011. Et eksempel som dette har drevet store dele af befolkningen ud af deres hjem i Syrien og fået dem til at flygte til andre lande i håb om et bedre og sikkert liv. Dette vil give stigning i befolkningstallet i andre lande og ændre på BNP og HDI'en, som hovedsageligt er i Europa. Mange flygtninge fra Mellemøsten har valgt at tage den store rejse op til Skandinavien. Vi har valgt Mellemøsten og Skandinavien, da der er rigtig stor forskel på de forskellige landes velstand og økonomi, og det er klart, at HDI'en og BNP'en vil ændre sig, når befolkningstallet i Mellemøsten falder og stiger i Skandinavien.
Vi valgte også de to lande, fordi vi synes, det er interessant at kigge på, hvordan BNP og HDI er forskellige i de to forskellige områder, da der er stor kontrast i samfundet og kulturen i begge områder. Vi har valgt at undersøge de forskellige landes BNP og HDI for 2014, og vi kan se, at den højeste HDI i Norden, det er Norge, som har en HDI på 0,944, og den laveste HDI, den er i Syrien, og den er målt på 0,594. Den højeste BNP, den er også i Norge, og den laveste er igen i Syrien. Grunden til, at den højeste BNP og HDI kan ligge i Norge, det kan være på grund af Norges høje levealder og deres produktion af olie, imens Syrien det ligger nederst, og da det er et land, der er i krig. Saudi-Arabien har også et overraskende højt HDI og BNP-tal, og det kan skyldes Saudi-Arabiens olieindustri, men også at Saudi-Arabien er det land i Østen, som er rigest. Vi har så valgt at lave nogle boxplots ud fra de valgte landes BNP og HDI for 2014. Først vises HDI, hvilket betyder, at vi gerne vil have en værdi, som er tættest på 1. A viser Skandinavien, og B viser Mellemøsten. Vi kan sige ud fra boxplottet, at i Mellemøsten er der en meget stor forskel på de enkelte landes HDI. Det kan strække sig helt fra 0,6 til 0,84. Frem for Skandinavien, hvor det strækker sig fra 0,88 til 0,96. Og det skyldes måske, at der er en rigtig stor forskel på rig og fattig. I Saudi-Arabien er de meget rige, og i Syrien er de meget fattige, som vi også har nævnt lige før. Dette giver et generelt billede af, hvordan Mellemøsten ser ud på det pågældende tidspunkt. Vi kan også se ud fra boxplottet, at i Mellemøsten har mere end halvdelen af landene et HDI på 0,74 eller mindre, hvor i Skandinavien har under halvdelen et HDI på 0,9. Vi kan også se Skandinaviens mindste værdi, som er 0,88, og den er stadig større end Mellemøstens højeste værdi, som er 0,84. På samme måde er det med BNP for begge landgrupper. Her skal værdien også være så høj som muligt. A er igen Skandinavien og B Mellemøsten. Når vi kigger på boxplottet, kan vi tydeligt se, hvilken gruppe lande, der har det højeste BNP, som er Skandinavien. Dog er der forskel på det tidligere boxplot fra HDI, da det denne gang er Skandinavien, der har den største spredelse, frem for Mellemøsten, der ligger tættere på hinanden. Dette kan vi dog ikke komme med en forklaring på. Igen kan vi også se Skandinaviens mindste værdi, som er 58,887, er stadig større end Mellemøstens højeste værdi, som er 24,161, hvilket viser igen, at livskvaliteten er bedre i Skandinavien. Vi har lavet en graf for BNP for begge lande fra året 2007 til 2014. Vi har dog haft nogle problemer med at finde tallene for Syrien, da det ikke er oplyst, men så har vi taget de foregående tal, vi har kunnet finde, og taget gennemsnit af dem og sagt, at det er, hvad vi tror, det vil være. Hvis vi ser på Skandinavien, så mellem 2008 og 2009, der er der en markant hældning, og det tror vi skyldes finanskrisen. Hvis vi går hen og ser på 2014, så i Skandinavien, der falder den en lille bitte smule, og i Mellemøsten, der falder den en lille bitte smule mere. Det tror vi skyldes, at folk i Mellemøsten, de er i krig, og derfor flygter de op til Skandinavien, og derfor tager det hårdt på Skandinavien, at vi får så mange flygtninge, men vi tror dog også, at efterfølgende vil grafen for Skandinavien stige, da der kommer mere arbejdskraft til Skandinavien, hvorfra i Mellemøsten vil den stadigvæk falde, da der er flere og flere, som flygter. Så har vi lavet grafen for HDI for begge lande, også gennem 2007 til 2014, der har vi haft nogle problemer med at finde Iraks tal, og der har vi gjort det samme, som vi gjorde med Syrien. Vi kan se på Skandinavien, at den er meget konstant, dog har vi en positiv hældning til sidst i 2014, og det skyldes nok, at i Danmark, der har vi der har vi et bedre økonomisk og bedre levevilkår. Vi har for eksempel Sundhedsstyrelsen, som de ikke har i Mellemøsten, hvor man kan se, at Mellemøstens graf den er markant faldende. Det kan også skyldes, at i Mellemøsten der er der flere socialgruppe 5, og de lever i absolut fattigdom i de fleste lande. Det kan også give dem mere negativ social arv,
Men dog i Mellemøsten har de en bedre social kapital, da de er meget mere sådan samlede folk, hvor vi er mere individuelle. Dog er der Saudi-Arabien, som er et godt økonomisk land, som gør, at Mellemøsten ikke falder så markant igen. Og ud fra alt dette har vi så fundet ud af, at der generelt er rigtig stor forskel mellem de to landegrupper. Vi synes, at BNP og HDI giver et rigtig godt billede af, hvordan de forskellige lande har det og hvilke levevilkår de har. Skandinavien har bedre levevilkår end Mellemøsten, og det kan blandt andet skyldes, at vi har et demokratisk styre. I Skandinavien har vi også mindre fattigdom. Vi har et sundhedssystem, vi har et bedre samarbejde på tværs af forskellige lande, i modsætning til lande i Mellemøsten, hvor de bekriger hinanden og hjælper ikke hinanden på tværs af lande. Skandinavien har et højt økonomisk kapital, og vi værner mere om det individuelle individ, hvor de i Mellemøsten er mere social kapital, hvor de værner mere om det kulturelle og hinanden.